Vi har om opgave 16T i BØ, og vi fik stillet den her opgave, at vi skulle læse nogle artikler, og så skulle vi analysere indtjeningsevnen, vi skulle beregne solidaritetsgraden og likviditetsgraden, og til sidst der skulle vi diskutere det. Det her var så de tal, vi fik til rådighed og resultatopgørelsen. Og så skulle vi komme ind på overskudsgraden. Og det resultat er primært drift gange med 100 divideret med nettoomsætningen. Og overskudsgraden er generelt faldet med 1,5 procentpoint. Og det er jo så en forringelse for overskudsgraden. Og det er sket, fordi at vareforbruget er blevet højere end nettoomsætningen, og det gør så, at resultatet af primær drift ikke er steget så meget som fra 2010 til 11. Personaleomkostninger og afskrivninger er steget procentvis mere end nettoomsætningen, og alt i alt så er nettoomsætningen steget procentvis mere end omkostningerne i virksomheden, hvilket gør så, at overskudsgraden så er faldet. Så har vi om solidaritetsgraden, og den er så steget fra 10 til 12. Og det så er tilfredsstillende, da vi gerne vil have, at solidaritetsgraden skal ligge mellem 30 og 40%. Det her betyder så, at vi ikke rigtig er ømme for at tabe penge. Og den her virksomhed kan så godt klare, at der sker nogle uventede omkostninger for budgettet. Det er altså rigtig godt for virksomheden, da de har gode lånemuligheder. Og så retningen er på 0,98, og styrken ligger på 2,96. Så har vi så analyseret lidt på likviditetsgraden. Og så kan vi se, så har likviditetsgraden haft en mellemhøj tilbagegang. Og i 2010, der lå betalingsevnen på de her 124,76%. Og så her i 2012, der kan vi se, at den så er faldet til de 106,14%. Altså en tilbagegang på de her minus 16,6 procentpoint, som er så i 14,9%, hvis man regner det procent. Og det er altså ikke et tilfredsstillende resultat, der er kommet her, eftersom at likviditetsgraden, som normalt, når man siger normalt, skal den ligge tæt på de her 160%, og derover dog har vi stået med en mellemstor firma at gøre, og derfor kan man faktisk sige, at i nogen grad er det faktisk okay, at den ligger her tæt på de 100%. Eftersom det er faktisk en stor virksomhed, og de har en masse erfaring, så der er stor chance for, at de ved, hvad de laver, og de sagtens skal overleve, at deres likviditetsgrad er gået ned. Så derfor kan vi faktisk konkludere, at det faktisk stadig er tilfredsstillende i nogen grad, eftersom det er en stor virksomhed. Ja. Så har vi så vores opgave C, og i opgave C, der kan vi så sige, at grunden til det kvadrats udvikling er, det er altså simpelthen på grund af, at de har brugt mange penge på at udvide deres virksomhed, gøre den større. Og det er blandt andet, at de har opkøbt virksomheden Kinasand, som de har investeret i. Og derudover har de et tekstilmarked. Deres tekstilmarked er oplevet høje priser på deres råvarer, hvilket har gjort, at de selvfølgelig har mistet penge på kan man sige, kunder, der ikke gider købe dyre varer, og de mister også penge ved, at de skal købe dyre varer for at sælge dem. Men de har dog kun lavet halvdelen af deres prisstigninger på de her råvarer gå ud over deres kunder, hvilket selvfølgelig har gjort, at de tjener mindre på hvert produkt, og alt det alt tjener mindre, kan man sige. Så det har haft en hård konsekvens for deres salg. Yes, det var så vores opgave, ja. 16-10.